En gave til mig? Hvad søren da? Sejleren, han er en af mine mods ind på min Discord. Og han har sendt mig en gave. Okay. Okay, det er det andet. Det er Big Spender. What the heck? Du tak. Den havde jeg ikke regnet med. Okay. Fedt. Jamen, det må jeg da heller lige bruge så. Nice. Tusind tak. Okay. Mange tak for den. Den kan jeg faktisk meget godt lide. Jeg har godt overvejet at købe den. Men jeg fik ikke aldrig gjort. Så tak. Halløj og velkommen til. Som I kunne se, så har jeg simpelthen fået den her fine gave her. En af mine mods. Eller ikke den her fine gave. Det her skin her af min mods. Og det sætter jeg stor pris på. Tusind tak. Det var overhovedet ikke behøvet. Men jeg er da glad for det. Jeg kan godt lide det. Yes. Men i dag, der spiller vi med Luffy. Surprise. Kevin er kommet tilbage. Og han er over Fatal, så ham besøger vi lige et par gange, og har nogle spil. Vi spiller ikke så meget, fordi at jeg havde ikke så meget tid, hvis jeg skulle nå redigere, fordi jeg skal tidligt op dagen efter. Ja. Så, men vi havde nogle games i det vel, så det får I nogle clips af her. Så skal jeg selvfølgelig lige sige, kode kønne i Nightmare Shoppen, så er jeg så bare dejlig. Og så jeg begynder så de der like goals, fordi folk kan godt lide det åbenbart, tror jeg. Det virker sådan, det hjælper i hvert fald. Så 350 likes, er det muligt? Og selvfølgelig også gerne subscribe, hvis der ikke allerede har gjort det. Joy. Vi er kommet for sent, Nufi. Hvorfor er vi kommet for sent? Sabertrappen, den er allerede disabled. Nå, hvorfor? Der står bare, at der er en issue med den. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Altså, de har skrevet, at der er en bug med, at folk bliver kicket fra matches. Og så i den samme tråd, der er de skrevet, at de er disabled den der. Så jeg ved ikke, om... at den har fået folk til at ryge ud af spillet, eller sådan noget. Det skulle være rigtig bare at kaste sådan en. Oh, now fuck. You're gonna... Now you're going to die. Yeah, now you're going to leave. What the heck. Ej, og markerne. Jeg håber virkelig, at det er et eller andet med markerne. Ja. Er det et sjovt område, der er der? Ja. Men det er jo ikke lushuset, der er på den. Det er jo motellet. Ja. Det er lidt spændende. Den er faktisk den alt om, at der eksisterede. Men hvor var motellet henne? Det var på et blok. Lige der, sjældent. For Lazy? Ja. For det blok blev rykket derover. Det blok var jo oprindeligt heroppe. Så blev det blok rykket, da Sonja... What? Da Sonja det kom. Var det sgu da der, hvor den der... Vi lader nu fælde. Lad os bare lande ned i Fatal, og vi må okay, okay. Eller vi kan godt prøve. Ja, lad os lige prøve at se dig, hvor hektisk det er. Jeg tænker, det er meget hektisk nu, nej. Ja, det tror jeg. Yep. Men jeg kan da se, der er den tunnel ned under, så man kan da komme derop. Men var det ikke bare derovre, hvor der var den der... Risky. Jo. Ja, det blev fjernet, og så lidt efter så kom det der derovre. Og der var nu for en combat. Fuck mig. Du får den der, ja. Ja, det er du heldig start, jeg har ikke lige fået noget våben her. Okay. Det var ham med combatten, fuck. Og jeg vinder over ham med en gro A. Ja. Oh shit, hvor kom han fra? Jeg ved det ikke. Jeg får ikke en combat nu. Det virker som om, at der er mere loot hop, end der var før. Fordi der bare var det ene hus. Det var også et voldsomt dårligt hus før, ja. Ja. Her er der alligevel lidt mere. Men de har alligevel den her undergrund. Det giver ingen mening. Den her lille kælder her, der var der. Okay, blue. Jeg ved ikke, hvordan den ikke rammer. Den rammer så. Den burde så ikke ramme. Oh my god. Han er skrællet. Ja, mit. Han er bundhommer. Ja. Fik nok af ham. It's raining loot. Og der er fucking mig. Med en shotgun, han var ikke så lige god. Hvordan fanden han? What? Okay.
Det er lidt for sent nu, tror jeg. Jeg forstår. Okay, det var en mærkelig fight. Jeg ved ikke, hvordan han lige pludselig har skjold igen. Velkommen tilbage! Tak. Det når du ikke. Ja, det når du ikke. Disse mania. Der er to mand. Hvor fanden er så mange mennesker? Hvor er det med? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det er skørt. Ja, jeg har ikke lagt skud ind. Hvad hvis man er her og dør, så bliver rebootet i lane? Ain't nok. Ja, jeg tror, det er fint. Nogen bag os. Endelig på mig. Ui, han har ikke så meget loot. Nej, det er ikke Kobe, det der. Nope, åbenbart ikke. Nå. Der er to mand. En med en minigun. Ej, der er en pæs simpelthen. Det er en, der bare er fuldstændig, og han skruer løs. Du kan ikke sige. Åh, fuck, han er der. Okay, super. Han er nok. Men han er mig. Han går igennem mit... Jeg hader ham lige ud gennem en ting. Altså. Rufus. Ui, det er så akavet, når de lige smutter igennem en. Det er væk. Ja, det er guld, var det så. Det er læsning. Ja. Hvad har været, folk? Vent, der er mange piller stadig. Ja, det ved jeg godt, men jeg tænker, jeg kan se, at dem der har været ved Lazy, det er ikke nogen gamere, de har ikke taget masterne eller enden af skibet, så... Okay. Fordi det kunne du se, da du fløj, lige inden du fløj herfra, og bare ignorerede pallerne fuldstændig kønne. Ej, men jeg kan ikke ved med at gå derop. Get fucked. Okay, fun dog. Jeg får mig også lige, jeg fanger lige mig selv. Jeg kan se det. Nej, den bliver taget af zonen nu, fie. Er det er UF, er det ikke det? Den kunne jeg slet ikke få 5, men... Nej, det er ikke ud. Det er jo efter et bål i os. Hvor gør du det? Der er boogiebombs også. Åh, oh, der er langt ned! Oh shit! Jeg er på en bane, okay. I sætter. Okay, så var det UF. Hvad har I forvejen af Revenge? Det er også. Armben herovre. Kan jeg komme op? Han har ham med snejer. Han død. Han var alene. Okay. Abing, det var overstået. Nå, okay. Oh shit, han fløj. Aha, det var lige. Nej, han er nemt, du snejer. Du arrested en. Arrested? What? Politibilen. Nå, på den måde. Jeg skulle læse igennem, ja. Ej, det er uheldigt. Nu kunne jeg læse igennem en bygninger, fordi man ikke kan holde den inden. Jeg kunne ikke bygge. What? Der var et sted, jeg ikke kunne sætte den væk. Nå, ej, det er selvfølgelig uheldigt. Ja, jeg kan godt være, at jeg går lidt ned her først. Jeg lander lige hernede. På bakken. Vi får et våben. Kom op. Ja. Så lige... Nej! Jeg kom ned til dig, kønne. Er det? Jeg er på vej ned. Wait, what? Okay. Hej! Hej. I brought a shotgun. Nå, nice. Jeg har to shotgun. Åh, han skal have haft det her. Han er en arm for en del skjold. Jo, nice. Ja, nu. Hopper han bare ud, tror jeg. Tror jeg. Ja, det gør. Oh shit! Han er low. Nice. Idiot. Jeg har bandager til dig. Der havde jeg ikke lige min shotgun fremme der. Det var lidt ærligt. Oj, en blå pump. Nice! Nice. Og nu vi spiller Fortnite. Det er blevet det banger. Blevet en ting. Ja, det er det. Jeg ved, om jeg kan... Sendt den flyver op. Ja, det er lidt spændende. Og flyver vi bare ud, hvis der. Jo. Den er nede under os nu. Okay. Kom, der svæver ting her, kønne. Den er i strømmen. Mækken er i strømmen. Det virker OP. Og den kan skyde! Den døde. Den er ikke nettig, den ikke. Nej, den er, men okay. Den får alle raketterne på sig selv. Okay, det er fint nok så. Så bare skyde han ud. Alene ham der. Han hoppede ud. Ej, hvor ser den dumme. Sæt den ind igen, mate. Ja, lige præcis. Og så sæt den der skyde. Okay. Nå, havde du skyde til dig? Ja. What the fuck? Det virker mærkeligt. Men så hvis det ikke kan skyde, hvad sådan ting her, der flyver? What? Den så lidt dum ud, vil jeg sige, da den stod der, eller den stod bare ude i luften. Ja.
Nå, skal vi prøve at skyde den? Jeg tager ikke to rammer. Jeg dræber ham, den føder i den. Har jeg ramt ham? Han er cracked for skjoldet. Ej, hvorfor rammer han? Han når lige at dreje sig, det er jo heldigt. Okay, hvor er det så? Han er død, ham der. Han skal bare snittes. Ja, men vi skal ikke høre, vi håber, hvor med dør vi. Han smitter den. Han skal snittes, ham der. Ham med vennen der, han er lovet. Han er nok. Ja. Jeg har skød alt skjoldet, men det er ikke der. Hør noget, jeg først ham. Han er også. Jeg går i hovedet på ham. Okay. Han er også på ham der. Du skal bare huske mæggen. Okay, super. Nå ja. Der er stadig en mæg i livet. Så kan vi gå i den anden, hvis det er. Kan vi gå i den anden, nu hvor de bruger dem? Nå nej, han er død nu her. Han er da ikke sikker over at race eller et sted. Kom med. Ja. Man skal ikke være en flere på et rigtig lucky for race. Nu fighter han også. Bitches. Det føles godt, når dem der bruger en mech, og man sådan lige, ej, det er bare dejligt. Det er faktisk helt i orden. Og så sidder du til Struf. Ja, jeg skal lige sætte Struf fx over, bare det. Ring ind i marken. Åh, oh, ja, ren her. Det er bare grund og... Der er to mand, tror jeg. Men jo. Oh, han er her. Så shockwave han. Åh, nice. Han shockwave mig. Han sidder her. Han kommer, han lukker han. Oh shit! Ui, så jeg rammer ham 200 igen, mange, jeg kan ikke se ham. Oh, pas på trap. Ja. Oh, en close for dig. En nok. Han havde armor one shot. Ja, det er muligvis det nemmeste kill. Ja, han er spændt, han lukker mere. Nice. I'm never die. Never die. Show deaths. En ufi. Mr. Zero Deaths. Det er det, jeg spørger, når folk spørger, hvor mange kills her. Mr. Zero Deaths. Der er ingen kills, men jeg er heller ikke død, så... Så meget gamer var han heller ikke, måske. Oh shit, jeg er død. Ah, det er uheldigt. Han lagde for dig, han er død. Nice. Så sidder der en make-up på bakken. Det er... Up to see it. Nu skal du også. Så det er jo sjovt. Ja, vi er død. Ja, jeg skal døde her. Det er jeg også. Ja, jeg kan ikke engang tykke det. Det er jo sjovt. Jeg er nødt til at bruge sjovt, okay? Nope, det nåede jeg ikke engang. Det er jo sjovt! Fucking lortespil! Våben, udmærket. Er det våben? Grøn pistol. Det var ikke lige det, jeg håber på. Og egentlig her. Han er skjold. Og så, okay, egentlig her. Tak, helt OP. Tak. Oh my god, jeg havde AK. Fuck off. Kom og gønne. Der er det en. En ud i marken. Han er ramt skjold. Jeg kan ikke se ham. Han er ramt skjold, han er ikke med at løbe. Hvad er han henne? Hvor er han der? Han har ramt 26 hvid. 21 hvid. Han er død. Nice. En lige sådan der, jeg tror. En nok. Han er low, ham her. Han rammer ingenting. Han er død. Super. Så de bandager der, de ser rigtig dejlige ud, faktisk. Kan du tage ham fra siden? Den gør ondt, når det er... Jeg tror, det er 185 eller sådan noget lige i hovedet. Den kan godt gøre lidt ondt. Oh my god, der rammer ingenting med sniper lige nu. Eller min shotgun. Jeg hoppede i hovedet på ham, man. Jeg rammer ingenting, Luffy. Nu rammer jeg noget. Kæft, jeg har vist så mange skud. Har man over, han er cracked. Rammer. Okay. Han er ude. Ja. Jeg vil lige bounce af på Kevin her. Ja, overvejret, det er godt. Jeg tror ikke, man får meget ud af det.
Big balls. Yeet. Måske meget fint lige at hoppe af en gang imellem. Ja, det er det, jeg tænker. Okay, jeg blev ramt. Snart skudt op på Polar. Han ramte 150. Kønne. Bliv lige stå. Du skal ikke lukke. Ikke lukke. Uhej. Uhej. Og hvad lame han har ramt 150 op mod vest. Og hans ven har en sniper også. Han er knocked. Hans ven? Ja. Han der er det oppe ved bålet. Nu er der dårlig forbindelse igen. Hvad er det for noget? Prøv lige... Er der bedre forbindelse her? Hallo? Ej, du går ud med vilde, kan du høre. Jeg er en lille drill. Ja, det, det må man sige. Han er 1 HP. Han er nok. Ja, jeg også. Han er nok den ene. Ja. Og den anden sniper. Okay. Jeg har en heavy sniper også, jeg kan bare bevæge indes. Og så deroppe. Okay. Okay. Jeg har brugt lige en mini. Nice. Oh. Penis. Han har en launcher. Åh, der er der, jeg ramte der. Hør du? Og en mod en. Jeg kan ikke komme ned. Han er launchet væk. Han er nødt til at launche os. Nej, fuck. Åh, oh, hvordan? House way? Jeg ved ikke, men jeg er død. Han skudder bare ned. Okay, det er sygt, når du kommer ned der. Han kan bare boxe og mini. Hvordan fanden får jeg lov til at komme ned der? Så lige om lidt sniper der med en heavy sniper, så han har været fuldstændig væk, jo. Ja, det er godt. Åh, han prøver at få dig ud. Ja. Det er waste alligevel. Oh, den kommer højt. Wait, what? Han kommer der. Han er en game. Han vil slås. Hvad er det, han... Jeg ved ikke helt, hvad han laver. Makker ham ud. Han er committed til det der. Nej. Hvordan fanden? Elddanser lige. Kan jeg nu finde den? Jeg har den ikke som der.